Kære Michael, det er dig, det handler om i dag. Først og fremmest stort tillykke med verdensmesterskabet. Jeg har været til VM med juniorlandsholdet, eller landsholdet, og vundet dernede. Vundet to guldmedaljer med hjem. Så det er vi rigtig glade for. Det har været både en presset, men også en fantastisk oplevelse at være med til. Og det sammenhold, man får dernede, og ja, det var en rigtig god uge sammen med et helt fantastisk hold. Jamen, vi træner jo i halvandet år først, op til konkurrencen. Så rigtig mange træningsdage, rigtig mange dage, hvor det ikke er så sjovt måske. Men til sidst, så er man rigtig glad for, at man gjorde det, fordi det gav som sagt to guldmedaljer. Det er vi glade for. Og forhåbentlig folk har set, at hvad vi har lavet, set vores bedrift. Det er jo kun en lille halv måned siden, vi kom hjem, og jeg er stadig rigtig glad for den. Og fantastisk at være med til. Spændende år at opleve.